Velkommen til Mira Play. Det er nemlig min første gang. Og jeg har spurgt min far, om han vil gerne være med til en tegningkonkurrence med, hvem der kan lave den bedste nisse. Så jeg har valgt de her 4 for mig. Ja, jeg har lige taget de her 2 her. Ikke noget fancy, men lad os komme i gang, skal. Ja. Og jeg vil godt finde, så jeg prøver bare det. Hvor lang tid har vi? Det bestemmer du. 2 minutter. Ej, det her, det bliver grimt. Jeg går lidt i panik. Same. Hvad er der? Ej, min ligner bare så ikke. Hvad er der? Jeg er lidt i tvivl om, hvorfor jeg lavede den blå. Det forstår jeg ikke. Det er en smølfenisse. Okay, jeg laver bare en julenisse, som det. Jeg går bare. Det her, det er ikke så smageligt. Ej, lige nu kigger jeg. Ej, helt bananas. Min nisse har spist lidt for meget risengrød, tror jeg. Det tror jeg også, når jeg kigger på din. Ja, jeg tænker, at skoene skal være så. Nej, hvorfor siger jeg sorte? Nej, skoene skulle være sort. Okay. Det her, det går så er der 1 minut tilbage. Ej, fuck. Okay, nu stresser jeg. Det er i sproget. Ja, undskyld. Nu skal jeg skynde mig. Ej, jeg prøver den tykke. Ej, kom så meget gode. Husk, du må kun bruge de farver, du har, ikke? Ja, jeg glemte bare at vise den gule. Jeg havde taget en gul. Ups. Ej, hvorfor siger jeg ups? Det er dig, der skal sige ups. Tror jeg. Jeg bliver stresset. Hvorfor griner du? Fordi at min den ikke er super. Ej, var det en mærkelig. Er tiden gået? Tiden er gået nu. Nej! Desværre, Mira. Ja. Nå, så lad os se på resultaterne. Jeg er lidt. Skriv i kommentarerne, Mira, hvis I